Judys magiske opslag. Du skal bruge begge ender af din rundpind i din højre hånd, og så har du garnet i din venstre, kort ende omkring tommelfingeren, lang omkring pegefingeren. Sæt garnet fast på din bagerste pind, og fang nu den bagerste ende af garnet med den forreste pind. Sådan her. Så gør du det modsat, tager med den bagerste pind, den forreste del af garnet, det er tættest på dig. Husk, at garnet skal modsat ind, så ved pinden, der er tættest på dig, skal den rundt om udefra ind mod midten, og på den bagerste pind skal det gå fra midten og ud. Og sådan snor du om. Husk at tælle maskerne på begge pinde, indtil du har det antal masker, opskriften siger, du skal have. Og sådan fortsætter du med at skifte mellem hver pind. Og til slut, så låser du den sidste maske med garnet ved at lave sådan en lykke. Sådan her, ja. Og så tager du den nederste pind ud, efter du har fået det over i venstre hånd. Og her viser jeg lige, hvordan du husker at låse garnet. Sådan her låser du garnet. Og så er du faktisk klar til at strikke den første pind ret, når du har fået masken over i venstre hånd. Den nederste pind hæver du ud, og så kan du strikke for den øverste. Du kan eventuelt lade de masker, der skal hvile, komme over på en maskewire, så de ikke alle sammen er på pinden. God fornøjelse. Judys magiske